action mails. Action mails minder om nyhedsbrev, og alligevel ikke. Det er jo begge to mails, der bliver sendt ud, og formålet er at sælge nogle varer. Men der er den store forskel. Et nyhedsbrev, det er noget, du sidder og skriver, og så sender du ud en gang, når du føler noget på hjertet. Action mails er et ord, jeg har opfundet, fordi der fandtes ikke noget ord for det, dengang jeg gik i gang. Action mails er mails, der sender ud på basis af action. En action, det kan være, at folk de køber noget af dig. Man kan sige, at en faktura, der bliver sendt ud, er faktisk en action mail i realiteten. Det bliver trigget af, at der er nogen, der går igennem dit system og trykker køb, så skal det have en faktura. Men de skal have meget mere af det. Når folk de køber en vare hos dig, lad os sige, de køber et tv, så skal det da have en action mail fra dig efter 3 år, der siger, nu er dit tv er 3 år gammel. Er det ikke på tide at få sig nyt, for eksempel? Nu er det sådan en langsigtet ting, men tænk lige over den en gang til. Hvorfor får de ikke en action mail fra dig efter en måned, der siger, eller for eksempel efter en uge, kom dit tv til dig på den aftalte dag? Er du glad for det? Har du fået det pakket ud? Har du fået det til at virke? Hvis du har nogle spørgsmål, så skal du bare stille dem til mig. Vi står klar 24 timer i døgnet eller 10 timer i døgnet til at hjælpe dig, hvis der er nogle problemer. Er der sindssygt folk, vi falder om over den service? Og de mailer mig for at spørge, om mit tv er kommet. Hvor sejt er det? Og det er noget, der sætter fuldstændig automatisk om. Hvis folk, i den mail kan du også sagtens sige, fik du alle kablerne med? Du er godt klar, vi har et stort udvalg af kabler her, så hvis du har brug for det, så sender vi dem hjem fragtfrit, eller hvad fanden du nu finder på. Eller mangler der ikke matchende videomaskiner osv. Action mails er de mails, der følger op på dine kunder. Efter et halvt år, så spørger, hvordan går det med tv'et? Er du glad og tilfreds? Fungerer alt, som det skal være? Vi vil godt give dig 10% rabat, hvis du skal have noget mere, fordi du mangler garanteret en pisse fed Blu-ray, DVD-optager ting, eller hvad ved jeg. Det er klart, du skal lige have din kunde til at acceptere, at du sender den slags. Men hvorfor skulle kunden sige nej til service mails fra dig? Action mails er simpelthen fantastiske. De action mails, jeg har lavet på e-push, har firedoblet min omsætning på e-pusher. Firedoblet. Da jeg startede med at sælge e-pusher ud, så var det bare et spørgsmål om, at folk fik e-pusher live gratis, og så var der en reklame i bonus, fik din enkelt mail. Efter jeg begyndte at sælge 7 mails, det lyder meget, men folk kan bare melde sig fra. 7 mails, der kommer med nogle gode tilbud omkring de her ting. Så er jeg altså firedoblet min omsætning på det. Prøv lige at tænke over, hvis du kan firedoble din omsætning ved at sætte nogle action mails om. Action mails er konge til at sælge varer. Action mails er konge til at holde liv i din kunde, så de ved, at du stadig eksisterer. Action mails er fantastisk til at give god service. Og nu kommer der en flyvemaskine, og det er noget af det mest spændende her, når man står herude i varmen og snakker. Der er så meget larm, så nu bliver jeg nødt til at løbe, før du ikke kan høre, hvad jeg siger. Gå nu og lave nogle action mails for helvede.